Udenfor bider frosten, men indenfor i kollektivhuset i Randers er der lyst og varmt. I dag, den første torsdag i december, er læsevennerne fra 5. C på Hornbæk Skole på besøg, og det er denne gang ikke for at læse højt, men for at lave julepynt sammen med beboerne. Børnene har det seneste år hver haft en fast læseven, som de har læst højt for, og det har Andrea været meget glad for. Jamen, jeg synes, det er rigtig, rigtig hyggeligt at bare sidde og læse, og så sidde og snakke om, hvordan deres barndom var, og det er spændende at høre hver anden verdenskrig, og hvordan de levede som børn. Hvordan de gik i skole. Altså Gudrun, min læseven, hun også fortalte, at det var uhyggeligt at ligge og sove om aftenen, når der hele tiden fløj fly over en. Og Simone har også været glad for at være læseven. Det har været sjovt og hyggeligt, og man lærer lidt mere om personen og hvordan det var, da han var mindre. Baggrunden for læsevenneordningen er ønsket om at skabe mere liv på plejehjemmet og at vise børn et plejehjem anno 2012, og det har de taget godt imod. De har taget fantastisk imod. Det er altid dejligt for dem på besøg. De første gange, de var her, der fik vi nogle sjove spørgsmål. For eksempel, hvorfor har I ikke trammer foran vinduerne? Og de har fjernsyn her. Og nu er det jo en helt naturlig ting. Nu kommer de jo blæsende, ingen kan huske os ved navn, og kommer og siger hej, og siger, at det er et rart sted at være, og det er nyt. Og også forældrene har været inddraget. Vi har haft forældrene inviteret hen til en dag, hvor vi gav kaffe og lavkage, hvor børn kunne vise plejehjem rundt. Det var helt bevidst, at det var børn, der viste rundt, og ikke vi viste rundt. Og det har givet ufattelig meget omtale, kan vi høre ude i byen. Læsevennerne kommer cirka en gang om måneden, og det har de gjort i et år. Men på baggrund af tilbagemeldinger fra børnene, så ændres ordningen måske fremover. Men fra at vores oprindelige tanke var, at det var individuelt, at de skulle ind på stuerne og være, så tænker vi nok lidt, at vi sætter dem ud i forum, ud i fællesstuen. Fordi at vores erfaring er, at den måned, der er imellem besøgen, der vores ældre, de bliver så dårlige, så det er hele tiden en ny udskiftning. Og det har børn svært ved at forholde sig til. Der var selvfølgelig også æbleskiver som afslutning på arrangementet, og flere gange så dukkede der små erindringer op om, hvad de ældre havde fortalt under læsningen. Ja, da tyskerne de tabte krigen, så skulle de gå hjem fra Danmark. Okay. Langt. Ja, der er langt til fods. Ja. Og så er der vist kun én ting, vi mangler. Yeah!